og noget af sæd landede blandt klipperne. The seeds grew really well. Og sæden voksede meget fint op. But there was no root. Men der var ikke plads til at få rødder. And the sun came out and burnt the seed. Og så kom solen og brændte sæden af. Burn! Water! Burn! Således døde sæden. Some of the seed fell among thorns. Og noget af sæden faldt blandt tidsler. The seed grew really well. Det gik også godt nok med at gro for sæden. But so did the thorns. Men det gjorde det også for tidslerne. Jesus saying to you. Hvad er det, Jesus han siger til dig?